En græsk domstol har lørdag idømt 4 unge afghanske asylsøgere hver 10 års fængsel for sidste år at have antændt brande i en migrantlejr på øen Lesbos, det oplyser deres forsvarer, Moria-lejren, hvor der boede 10.000 mennesker, brændte ned. Ingen mistede livet ved den voldsomme brand. 2 unge afghanere blev i marts idømt 5 års fængsel i samme sag. Ifølge forsvarsadvokaterne for de dømte har retssagen mod dem ikke været retfærdig. De har valgt at anke dommene. 3 af de dømte var under 18 år, da de blev anholdt og sigtet. Men de græske myndigheder har ikke anerkendt dem som mindreårige, siger de. Moria-lejren blev opført i 2013 til at tage imod 3.000 mennesker. Men lejren blev overfyldt under flygtninge- og migrantkrisen i 2015, hvor 100.000 af flygtninge og migranter søgte til Europa. Mange via Tyrkiet, de 4 afghanere, der blev dømt lørdag, ankom til domstolen på øen Kios iført håndjern. De har siddet varetægtsfængslet i fængslet Aulona uden for Athen, og her vil de blive sendt tilbage til efter deres dom. Ingen medier fik lov til at komme indenfor ved afslutningen af retssagen. Der blev henvist til risiko for smitte med covid-19. Deres advokater siger, at de unge afghanere er blevet kendt skyldige på grundlag af et vidneudsagn fra en anden afghaner, en etnisk pashtuner. Alle de 6 dømte i sagen tilhører alle befolkningsgruppen Hazara, der historisk har været et forfulgt mindretal i Afghanistan, men andre vidner blev inddraget i sagen. Herunder brand og politifolk og folk fra organisationer, der arbejdede i lejren. Der var tale om 2 tilfælde af påsatte brande i Moria-lejren, hvor folk boede i telte. Første gang 8. september og anden gang dagen efter. Der blev meldt om store spændinger i lejren over den truende coronasmitte. Efter branden afsatte EU 276 millioner euro over 2 milliarder kroner til at opføre nye lejre på Lebod og øerne Kios, Samos, Kos og Leos, Ritsau, AFP.